Inde i bestyrelse. Yes, okay. På et... yes. Det er hermed afgjort, at tronen er blevet givet videre til den forhåndværende næstformand i bestyrelsen for Yellow Dolphins. Det er... Det er også... Det er meget i orden, og det er i orden, og jeg tager gerne bestyrelsesformandens stillingen til mig. Det er i orden. Men jeg ser meget gerne, at den aftrædende formand vælger at blive i bestyrelsen. Hørt. Det er det, man først uddannet. Jo. Må vi lige, altså nu spørger jeg lige helt, og som spiller og så videre, så vil jeg gerne vide, at jeg synes, Kramvej, kunne man ikke gå ind og foretrække dig som næstformand, og Brian får det først som formand? Jeg vil jo gerne se dig som næstformand i hvert fald, eller hvad for betyder. Så vil jeg så sige, at nu er det nogle til K. Jamen, tak for hvad. Jeg undskylder de unge mennesker, og jeg er skål. Men jeg ønsker, at det er vores, det er vores fremtid. Altså Møller, gamle Gøjle. Møller er klubbens fremtid. Det må være dokument nok for, at folk ude på den anden side af skærmen, der ser hjemmesiden lige nu, har forstået, at Yellow Dolphins bestyrelsen har fået en ny formand, og det er AKA Brian Sørensen, alias. Og han er klar. Tak for det.